over det her. Nå. Og se om jeg kan få det til at fungere. Og elektronik og men det er noget af det, jeg bliver ganske ophidset over. Ja. Når det ikke bliver ganske spændende. Du er fuldstændig hysterisk anfaldende. Ja. Helt sagt. Men det der, det burde virke, fordi det kan vi da finde ud af vores telefoner, ikke? Muligvis. Muligvis. De telefoner. 23, 26, 1602. Og det er... Ja. Nej, jeg opgav simpelthen at sidde nede i bilen og vente 5 minutter på at gå op, så begynder man at sidde og tænke, det godt nok det. Hvad så? Det virkede. Det virkede. Det satte en hel masse i gang. Ja. Og jeg fandt ro i min madvaner, mit forhold til mad. Jeg har smidt utrolig meget mad ud. Det er uhøfligt at sige, men der er ikke på min tallerken, hvor jeg ikke gad spise færdig. Og jeg har rost dig derhjemme helt vildt. Og ungerne de sådan, hold op mor, det er så sejt gået. Men jo. Mine øjne på mig selv har skiftet karakter. Ja. Hvis det giver mening. Jeg har noget mere ro i, at jeg skal... Jeg har sådan lidt den der skyld. Den har jeg sådan så flyttet lidt. Ja. Så behøver jeg ikke spise den længere. Nej. Så den har sådan lidt skær ved siden af mig. Den var forkert. Fedt. Ja. Fedt. Ja. Hvad vil du gerne have ud af, at jeg var her i dag, så? Jeg må gerne have en opfølging på det, og jeg tror også, at jeg er helt sikker på, at jeg ikke er færdig med min barndom, hvor jeg skulle være tyk. Nej. For at være noget. Ja. For at få opmærksomhed, faktisk, at jeg kommer frem til. Ja. Og så har jeg mærket, at det faktisk kommer godt at være og snakke med dig. Det er godt. Det er jeg glad for. Og ros til dig helt vildt. Tak. Jeg er ikke altid så god til at Det er jeg glad for. og bonde på den måde. Nej. Jeg har faktisk heller ikke rigtig haft veninder. Jeg har flyttet rigtig meget, og det er måske nogen, der ved ikke, men det der, jeg behøver ikke have dem i mange, og behøver ikke, de kommer så tæt på. Men det har overvægten jo også været en værn imod. Det er jo absolut en værn imod det. Så jeg vil sige, at det her, det er... For et stykke tid siden startede jeg på Facebook med at skrive, at jeg er tyk. Ja. Bla, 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 bla. Og det endte med, at jeg havde mange journalister ude og snakke. Havde helt vildt mange, der startede en gruppe og sådan noget på Facebook. Men jeg kunne slet ikke holde gang i dem, fordi de var ligesom mig. Det vil jeg gerne. Og jeg kan ikke lide det. Jeg kan heller ikke i morgen og sådan noget. Nej. Og der var faktisk en journalist også, der så skrev til mig her. En ung gut, der havde fulgt os og været ude og spise sammen med os en gang. Vi holdt sådan en fællesspisning af det. Så skrev til mig, jeg kunne ikke holde gang i damerne. Men jeg til gengæld så ikke tabt mod på, at jeg ikke ville være tyk mere. Nej. Og så skrev jeg faktisk, at jeg var i gang med en hypnoterapeut, og jeg fandt rigtig meget stor glæde i det. Ja. At det var en anden tilgang til at være tyk. Ja. Så, og det havde det faktisk... Jeg tog mig selv lige til at smile, da jeg skrev det. Sådan der. Jeg tænkte, så er det positivt. Ja, det er noget andet, hvis man skriver den der. Ja. Så positivt. Ja. Men det er jo også, altså det er jo, hvordan man ser det på. Altså, nå, var det egentlig bare derfor? Jamen, ja. Men det var faktisk stort i min verden, det var ikke bare kun derfor. Nej. Det var noget med, at da jeg kørte herfra også, jeg tænkte, for fuck, jeg har været så meget igennem, jeg har været med ungerne og alt muligt, og jeg har faktisk ikke spurgt mig ind til på den der, at det var min rolle i vores familiedynamik. Så det var sådan, da jeg kom ind og tænkte, så lavede det godt ikke, at jeg ikke blev stoppet eller sådan noget, fordi jeg kan ikke helt måske. Mine tanker var ikke i trafikken 100%. Du har simpelthen stadig kørt hypnose. Din opmærksomhed har jo været
her. Der sker ikke noget ved det, for det er jo en del af det. Jeg kommer helt hjem. Ja. Det er jo en del af det, der er egentlig at være i hypnose. Det er den, Ja. der skærper opmærksomhed. Lige pludselig så bliver man opmærksomhed på alt det, der foregår Ja. i en. Ja, det er det nok. Så hvad vil du gerne have ud af? Hvad er det specifikt? Jamen i dag, der vil jeg gerne have det ud af, ligesom at... Måske ved jeg det, måske ved jeg det ikke. Måske alligevel nå lidt hen til at være usikker på, om det var rigtigt. At det bare var det. Ja. Og jeg vil have det ud af det, at jeg vil være lidt mere tryg og sikker i, at det jeg gør i forhold til min mad og min sult, at det er det rigtige. Jeg tror det er det. Sådan et eller andet sted. Og så har jeg sådan et eller andet sted. Den der... er der mere, du har gemt i din barndom, som faktisk på en måde er åbenlys, skråstreg, en selvfølge, men som jeg ikke har fanget. På trods af, at jeg egentlig altid synes, jeg har været åben over både for mit barndom, mit liv og det psykiske aspekt i dit liv. Det er jo sindssygt, for at du har en ordentlig liv. Ja. Hvor jeg føler, at det er det her, der kan ligesom prikke til et eller andet, gå et eller andet. Ja. Men så er der den her usikkerhed, du har i, at det måske ikke var sådan alligevel. Hvordan kommer den til udtryk? Den kommer til udtryk af, at nu vil jeg gerne spise slik igen. Ja. Den kommer til udtryk i, at i går var 3 unger hjemme, eller der blev jeg egentlig mærke til, at jeg spiste rigtig meget mad. Ja. Altså sammenlignet med de andre, ikke mest ikke det med, men Nej. jeg spiste faktisk meget mad. Der spiste du meget mad. Så er der noget med nogle tilladende tanker i forhold til noget samvær eller noget. Er det sådan et automatmønster, der er, når vi er sammen? Så Det ved jeg ikke. Nej. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. For ellers så plejer jeg egentlig, og det har jeg egentlig lagt mærke til i mange år, at jeg har dækket over, hvor meget jeg faktisk skal spise, når man er i byen. Så skulle man bare, når man kommer hjem. Ja. At jeg så ser det fint ud på overfladen. Ja. Men når det værste er, at jeg er faktisk heller, hvis hvad min far lavede, og som min mor, så ville de så gerne på kineseren. Så når vi var i Esbjerg eller noget, så skulle jeg tænke på den skide kineser, hun spise. Og jeg spiste simpelthen ikke ret meget, og det var sådan lidt, nej, slet simpelthen ikke. Og der var masser af salater og alt det der, det var slet ikke det. Ja. Så der var det ikke noget, det har det måske alligevel været, fordi jeg var sammen med mine forældre. Så blev sådan, der blev du med der at være der. Måske. Det ved jeg ikke. Så det er måske faktisk noget, man gør med, hvem du er sammen med. Ja, det tror jeg faktisk, det er. Ja. Det tror jeg faktisk, det er. Ja. Altså, min far har taget min mad fra mig selv, da jeg var voksen. Ja. Jo, så det har det vel faktisk været. Ja. Og så for at de ikke skulle bestemme alligevel, så gik jeg bare hjem og spiste, som det passede mig. Det tror Og jeg. så skulle du fandme ikke bestemme. Ja. Så din protest, Det vil jeg spise. det vil jeg spise. Ja. Så jeg er selvstændig, når jeg selv bestemmer. Ja. Min mad og hvor meget. Ja. Og hvad og hvornår. Ja. Så den her del af dig, der laver den her protest. Ja. Hvor gammel er du, når du laver den her protest? Det er først. Nej, jeg vil lige sige første 20, fordi det er det første, jeg faldt mig ind, fordi det der, han tager tallerkenen fra mig. Og i deres sommerhus, og så kører jeg faktisk hjem nogle timer siden midt om natten. Ja. Men det har faktisk altid været sådan. Ikke blive taget af, men synes du ikke, du skal stoppe nu? Skal du have en portion? Har du set meget, du putter på din tallerken? Skal du ikke lige tænke dig om? Og den tror jeg, skal jeg have fået jævnligt helt tilbage, fra jeg så langt jeg kan huske, tror jeg. Så den her styrende og kontrollerende dig, Ja.
Så det er en protest. Hvad ville der ske for dig, hvis du kunne lide den her protest? Ja, så ville jeg jo ikke, så ville jeg have jeg kan ikke lide ordet normalt, men så ville jeg have et anderledes syn på madindtag. Så når du ikke længere skal stå ude på barrieren og stå og skrige, jeg bestemmer selv! Så ville jeg ligesom så ville jeg kunne høre, når hun holder kæft med at råbe og skrige, så ville jeg høre, hvornår jeg er sulten, og hvornår jeg er reelt faktisk ikke sulten. Ja. Og hvad jeg er sulten efter. Ja. Fordi det, min mor har også altid grinet af, at man skulle tro, at jeg var kanin. Fordi de har faktisk aldrig spist grønt hjemme, mine forældre. Nej. Men de spiste mig. Så den grønne er også en protest. Ja. Så du har ligesom to, du protesterer mod. Ja. Mor, og du protesterer mod far. Ja. For du kan godt lide det grønne, og du vil gerne have det. Ja. Men samtidig med, så skal vi satme heller ikke. Det er fandme heller ikke i orden. Altså for fanden. Det er jo det her med latterliggørelse og gøre det forkert. Ja. Det kan sammen ikke i orden. Nej. Og jeg har heller aldrig brugt det mod vores børn. Nej. Aldrig. For det var sjovt, fordi også, da jeg kom hjem herfra, så var den store datter hjemme. Og så sagde jeg til hende, en af de ting, jeg får ud af det også, det er, at jeg gør sådan, jeg har aldrig gjort sådan over for nogen af jer. Ja. Så kigger jeg ind på mig, jeg har aldrig hørt dig kommentere, hvad vi spiste, hvad vores vægt er. Aldrig noget. Nej. Kommer heller aldrig til. Og sådan, I er hendes sejr. Fedt. Ja. Fedt. Jeg kunne godt lige tænke, hvis du så lige sætter dig lidt tilbage, så skulle du lige mærke ind i. Så skulle du lige have den der tæppe under fødderne. Nå, Ja, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Hvad for navn du føler, du er stærkest i? Hvad for en hånd? Den der. Så er det der, hvor vi skal. Prøv at mærke efter. Prøv lige at mærke efter, når du nu ikke fysisk stærk, men hvad for en snakker mest til dig? Det gør de begge to. Må man godt sige så. Ja da. Men jeg har altid brugt begge to rigtig meget. Det var min far faktisk også. Ja. Men hvad for en du lige skulle lade? Prøv lige at lukke øjnene, og så bare lige mærke ind i den. Den er størst. Det er den, der står størst, den vi skal snakke med. Ja. Så er det godt, du skal vise dig. Så nu lige prøve at sætte dig sådan. Bare lige sådan her. Løser han, ja. Ja. Tita. Det er godt. Ja. Og det jeg vil gøre, det er at prøve at se, om vi kan etablere en kontakt til dit underbevidste via den her hånd. Ja. Og det vil sige, at jeg snakker til dig, og jeg snakker til din underbevidsthed. Nå, det lytter du fandme efter. Ja. Og det kan være mega mærkeligt og alt det her, men det er ligesom det skal være. Så skal jeg spørge noget. Hvem bestemmer, hvad der er mærkeligt? Der er mange, der siger, at det er røvende mærkeligt. Men er det altid de mange, der har ret? Nej. Det var det, Det er helt fantastisk. jeg har ikke sådan. Nej. Men hvis du lige sådan lige trækker vejret ned. Og så er det fint. Det er så fint. Så vil jeg godt lige bede dig om, kære underbevidsthed, lige at træde op og lige vise dig, at du lige vil hjælpe til her med det her. Men jeg har allermest lyst til at være sådan her. Det kan virkelig mærke, at jeg har svært ved at holde min hånd. Fordi jeg prøver. Ja. Din underbevidsthed, vi snakker sammen. Ja. Så, og du skal bare lade den reagere, som den har lyst til. Kære underbevidsthed, jeg kan høre, at du rigtig gerne vil snakke med. Du vil rigtig gerne vise, at du er her. Er det korrekt? Ja. Den her følelse og fornemmelse, du får herinde i. Jeg kunne godt tænke mig, at du kunne lave et lille fif, sådan, så du lige prøver at dreje hånden rundt og viser yes, at du er her. Det er ikke noget, du helst skal være helt bevidst. Det er simpelthen dig, underbevidsthed, der styrer det her. Alt det, der sker ude i den her arm i din hånd nu, er ikke et spørgsmål om, du gør det bevidst. Det er ikke dig, der styrer musklerne. Det er simpelthen din underbevidsthed, der kommer op.
Så kære underbevidsthed, jeg kunne godt tænke mig, at du sådan lige prøvede at igen vise Helle, at du er her lige. Jeg kunne godt tænke mig, at du lige prøvede at dreje hånden rundt mod Helle. Ja. Og lige hilser på hende, så er hun der. Ja. Igen er det jo ikke nogen bevægelser, der skal laves bevidst. Det er simpelthen underbevidstheden, der kommer med. Og Helle, du må meget gerne åbne øjnene og så lige være med her, så du kan se, hvad det er, din underbevidsthed egentlig vil være med til at forklare dig. Kære underbevidsthed, jeg kunne godt tænke mig og jeg er rigtig, rigtig glad for, at du ville snakke med. Tusind tak for det. Jeg kunne godt tænke mig, at du viste mig et tegn for ja. Sådan så, ja. Tusind tak for det. Så kunne jeg godt tænke mig om et tegn på nej. Sådan, ja. Tak for det. Kære underbevidsthed, vi snakker lidt om, Helle og jeg, at der er nogle ting, som stadigvæk lige blokerer lidt i forhold til det her med at få styr på det her spisning. Er det sådan, du har lyst til at arbejde med, sådan, så vi kan få en løsning på det? Tusind tak for det. Kære underbevidste, den her del af Helle, der stadigvæk har den her styring omkring maden, som protesterer lidt på hver sin måde. Den her, hvor hun er blevet styret. Er det noget, du er parat til at give slip på? Den her styring gennem maden. Nej. Men nu er det din underbevidste. Der kommer frem hele tiden. Ja, det ved usikkerheden ved det, ja. Den her, så vil jeg godt bede den her del af Helle, der er usikker, lige at træde frem. Bare lige at tillade sig selv at mærke den her form for usikkerhed. Hvis jeg nu fortæller dig, kære underbevidste, at Helle er et voksen menneske, der bestemmer alting selv. At hun ikke længere er underlagt mor og fars kontrol. Og du derfor ikke længere har behov for at protestere. Sådan så du egentlig bare kan tillade dig selv at være afslappet i forhold til dine oplevelser af mad. At din mad ikke længere er en protest. Den her følelse af egentlig selv at have styring og kontrol. Den her følelse af, jeg er voksen, jeg bestemmer selv. Hvordan lyder det for dig? Er det en tanke, du kan tage til dig? Ja, tusind tak for det. Kære underbevidste, var du godt klar over, at du egentlig selv styrer de her ting? Du er voksen. Nej. Du er voksen menneske nu. Og den her lille bitte pige, der hele tiden er blevet kontrolleret i at skulle styre sin mad. Den her unge menneske, der fik taget maden fra sig, fordi der var nogen, der vidste bedre. Hvis jeg nu fortæller dig, kære underbevidste, at de her roller, det må du gerne give slip på nu. De her overbevisninger og synsninger fra andre mennesker, det må du meget gerne slippe. Kunne du have lyst til at slippe dem? Ja, tak for det. Den her overbevisning, prøv lige at mærke, hvor meget du egentlig selv bestemmer. Den her selvbestemmelse, den her, der bare fylder. Jeg er voksen menneske, og ingen har ret til at bestemme over mig. Er det en tanke, du kan acceptere? Ja. Tak for det. Kan du acceptere det her med, at det ikke længere behøver at være en protest? At du kan spise i frihed? Ja. Så det du oplever nu her, er det en frihed? Ja. Har du lagt de her oplevelser og følelser og fornemmelser for, at der er andre, der skal styre din spisning? Ja.
Når du nu sidder her med et godt måltid foran dig, og måske endda sammen med mennesker, som der normalt ellers ville have haft en mening omkring din spisning og din oplevelse af ting. Er det så okay for dig nu at sige, det er faktisk ikke min synsning mere. Jeg giver slip på følelsen af, at andre skal bestemme over min mad. Ja. Tusind tak for det, kære underbevidste. Er der mere, vi skal have arbejdet i omkring den her ting? Så din frihed til at spise, som du har lyst til, den her følelse af egentlig at vil spise det grønne og det lækre, som du egentlig godt kan lide, men ikke længere bliver på trods af, fordi du har lyst. Er det sådan, det lander hos dig? Ja. Ved du hvad, kære underbevidste? Jeg synes, det er helt fantastisk, du har ville spille så meget med lige nu og her. Så tusind tak for det. Så jeg siger tak for nu. Og tak for det, du har ville være med. Tak for din hjælp. Spændende. Kunne du ikke filme, du sådan ryg til det kamera? Tak, det fra. Okay. Men der var der meget tydeligt. Ja. Ja. Virkelig. Og det er faktisk ikke altid, jeg hørte efter, hvad du sagde. Nej. Tak for den anden. Det gør den anden del af. Ja. Ja. Det giver god mening. Det giver rigtig god mening. Ja. Mm-hmm. Det gør mig tryg, og det gør mig godt i at kende mig selv på den her måde også. Blive dus med den og få accepteret den anden. Men at få den placeret, så er der plads i den i mit liv også. Mm-hmm. Fordi det er jo ikke, det skal ikke glemmes. Den er der, men har ikke samme værdi. Det begynder jeg godt at mærke, at den bliver placeret så rigtigt. Ja, den bliver placeret, men nu, hvorfor skal den ikke glemmes? Fordi det er en del af min opvækst. Ja. Og hvis jeg glemmer den, så vil jeg faktisk heller ikke kunne gå tilbage og sige, nu stikker du hovedet frem igen, gå væk igen. Ja. Fordi den vil nok altid engang, når den kommer frem. Måske. Ja, nej, måske. Det ved man ikke, men gør den nemlig, så er det ok, så kan jeg tage den i hånden og så sige, nej, du skal gå ind i dit hjørne igen. Ja. Sæt dig over din stol, eller gå nu hen, hvor du har plads til dig. Der er ikke plads her. Hvad med det her ansvar for den her adfærd? Du placerer den der, hvor den hører til. Ja, for den, er det dit? Det er ikke mit ansvar. Er det din kodning? Er det dit program? Nej, altså, det er det ikke. Jeg tror også, at på en måde er det jo, det er jo stadigvæk noget, som gør, at jeg sidder her i dag. Jo. Altså, men hvor jeg har det fint med ikke at, altså fint med den er der. Ja. Fordi jeg kan tage ved lære af den også. Jeg kan bruge den positivt. Ja. Til at reflektere over nogle ting, som jeg kan kigge på mine børn og se børn, og ligesom nogle gange kan jeg også føle nogle gange, når de går lidt skævt og sådan noget. Men så har jeg det også, ligesom jeg kan kigge hen på, ligesom, hvad skal man sige, pas på, at de ikke gør det der. Ja. Fordi det er du i hvert fald bare med. Men jeg tænker også, den her, der er blevet påduttet dig. Ja. Jeg skal ikke pådutte nogen noget. Nej. Man må ikke bestemme over andres liv. Det her bestemmeri, der er inde i dig, som egentlig ikke er dit. Kan du tage ved den og sætte dig ned og give den tilbage til dem? Altså. Det tror jeg faktisk slet, jeg kan.
hvornår har du båret længe nok på de der synsninger og andres mennesker værdier og alt muligt andet? Det Hvornår har jeg jo nu. Ja. Det har jeg jo nu. Jeg vil ikke længere ligge under det. Jeg gider ikke mere. Jeg er på den anden side af et liv, det er langt endnu. Ja. Nej, ikke mere. Slut. Ja. Gå væk. Gå væk. Men du bør ikke blive klemt, men gå væk. Ja. Gå derover, hvor man siger, det er jo en oplevelse. Det er det, der er mit liv. Jeg tror, jeg faktisk har brug for at have den der, for at jeg kan gå over banken ind imellem. Og når jeg blev vred, når jeg var nede og skulle hente min mor og nøse hende og trække hende op og ned med hende igen. Og jeg kan mærke på mig selv, hvordan det hele er sådan inde i. Men hvorfor blev du så væk? Fordi hun er 83, og hun har glæde af at komme op til Kim Limut i Skanderborg. Ja. Så går hun bedre. Hun har fået en helt anden, hendes toneleje er lyser nu. Ja. Så har jeg sådan, ja, så må jeg gøre det. Jeg ved, at min far var barn af, jeg fandt ud af, da han var blevet død, og jeg ved, at min mor har været barn af også, altså. Min far blev bundet ud i deres stald, sammen med hans bror blev tæsket i 3 dage. Nej. Jo, de kunne ikke gå. Derfor var min far alkoholiker også indtil han var 120. Ja. Fuldstændig alkoholiseret. Min mor fik også klø, så måtte hun ud til hendes far i stallen. Men min fars biologiske far døde, da han var først i 20'erne, og det var ikke nogen sorg. Ja. Min mors far døde, da hun var først i 20'erne, det var en stor sorg. Ja. Min mor har aldrig haft et godt forhold til hendes mor. Ja. Så når vi var deroppe, så var min mor på stikkerne og et nervevarv, og vi børn, det blev smittet, og det gik. Ja. Og heldigvis boede hun for eksempel, mine forældre var flyttet til Esbjerg, så de har haft samme adfærd, som jeg har. Mm. Gå langt væk. Ja. Langt væk. Ja. Og så tager jeg jo sådan lidt, ja. Skal jeg så have en på sløv 2 dage hver måned? Ja, så gør jeg det. Hun er her ikke om 5 år eller 10 år. Men så det er det din ordentlighed, der gør det? Det er vel min... Det er min gæld. Jeg kan lokalt lave 18. Ja. Og var sygemeldt i et år, lå på en intensiv hold. Ja. Jeg fik brækket så meget, det kom. Og der holdt de jo... Min mor stoppede med at arbejde og var der på sygehuset hele tiden i Aalborg. Og Ja. vi boede i Esbjerg. Og den der gæld har jeg ikke betalt af endnu. Okay, hvornår er du færdig med at betale den? Når hun dør. Så det har du simpelthen taget beslutning om. Det er der til du bag. Det er jeg nok ikke, det ved jeg ikke. Hvem der har taget beslutningen om et eller andet sted sidder der en lille pige og håber på, hun bliver så dement, hun glemmer, at det er der. Altså, fordi så beslutningen er så, det er taget fra mig. Ja. Så sygdom, det Ja. jo ikke. Altså. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg gør, fordi at jeg hører altid mine brødre, hvor det guld, det gode børn, de guld. Altså alt det, de gør for hende. Og så kunne du få lov til at rende, hvad den der tager jobbene. Det var mig, der boede med 3 måneder. Ja. Men mine brødre var guld, når de kom på besøg. Ja. De var så gode. Ja. Så du er sædvanen, når de andre, det er dem, der... De er simpelthen så fænomenalt dygtige. Ja. Og det er dejligt. Ja. Min brødre og jeg er ved at have et rigtig godt forhold, jeg har alene haft det. Ja. Min yngste bror sorte hvid, der var nogle år, hvor Ja. det var bare Ja. ingen kontakt af det der. Jeg tror ikke, de kan ikke se det, de kan ikke mærke det. Jeg kigger så nogle gange på deres forhold til min mor, hvordan at hun render med andre mænd lidt. Ja. På en sjov, udspillet måde. Altså Hun jeg er tænker, også- hun er ikke altid kærlig kun. Nej. Nej, det er hun ikke. Hun dækker jo sin egen behov. Nej. Meget. Og det kan man gøre gennem smig, og man kan gøre det ved ligegyldighed, og man kan gøre det gennem ondskab. Så hun dækker rigtig meget sin egen behov. Ja, det gør hun. Så hvornår er du færdig med at betale din gæld?
Den der, jeg stikker ind på fladet. Gå hen ind. Okay. Og det lyder som om hun stadigvæk er i live på det tidspunkt i hvert fald. Jamen, det tror jeg. Ja. Måske. Ja. Og når du træt af at trække læsset for hele familien? Og min mor død. Tror jeg, det er et sted, ja. Har du lyst til, at det skal være anderledes? Jeg ved det jo ikke. Jo, det har jeg. Jeg kan bare ikke finde nogen løsning. Jeg kan ikke... Min brødre kan jeg i hvert fald ikke tale med dig om, fordi... Ej, nu skal jeg holde med det der psykopits der. Men hvad nu, hvis det ikke er deres beslutning? Hvis det er min mors eller hvad? Nej, hvad nu, hvis det ikke er deres? Altså, det vil jo hverken din mors eller din brødres beslutninger. Nok er nok fra min side af. Hvis du nu stopper alt det der hensyn til alle de der hundehoveder og indrøg. Jeg ved det ikke. Hvornår Altså, et eller andet sted, så er jeg 99% sikker på, at min brødre vil sige nå. Så vil de ikke... Nej. Det vil sige nå. Det vil de fuldstændig... Altså, de vil være fucking ligeglade, fordi det er ikke nogen af dem, der kan finde på at sige, at det er fucking godt for vores mor. Vi kører hende halvvejs. Nej. Det kunne de ikke drømme om, fordi tænk hvis de skal have fri fra arbejde. Ja. Niksen, det kan du sørge for. Ja, but of course. Ja, for det er så nemt for dem. For det. Ja. Så du har fået det her arbejdsæsel-titel i familien. Ja. Men bliver du ved med at gide at være det? Ja, hvis det er en gang hver anden måned eller hver måned, så 2 dage, ja, det kan jeg godt. Ja. Så kan de tage hende, når hun skal handle, og der skal ordnes haver, der skal ordnes papir og økonomi. Det kan I bare gøre. Ja. Det gider jeg ikke. Så har I jo også lavet en arbejdsfordeling, kan man sige. Ja, det har vi vel et eller andet sted. Så det er nok mere det der med, for eksempel, at den gamle han blev syg, skulle dø og sådan noget, så var det naturligt at gøre og igen at tage det i. Ja. Og så når de kom på besøg, så var det simpelthen så godt. Ja. Så når jeg døde den ene gang i mit liv, så var det det. Ja. Det er allermest rart, at jeg sagde til min far, at jeg tilgiver dig. Og det gør jeg ikke. Ja. For jeg så tænkte, du skulle have sagt. Ja. Så nu er han død. Ja. Men jeg fortalte ham, at det fortrød jeg fortalte dig. Ja. For det havde jeg ikke. Men har du fortalt ham om det? Det har jeg. Jeg har en hvid sten hjemme i haven, hvor der står, det er sådan en sjov en. Sætter du 2 sten, så er du fuld. Og sætter du 1 sten, så er der et orkan. Og, Ja. og det er sådan ligesom, når jeg kigger den, så kan jeg godt nogle gange sende nogle tanker. Der har jeg faktisk stået ude og sagt det. Ikke råbt det. Nej. Der er jo stadigvæk nærmere sagt. Det fortrød jeg bare. For jeg tilgiver dig aldrig, at du er alkohol. Jeg tilgiver dig aldrig din væremåde. Ja. Og det gør jeg stadigvæk ikke. Og det havde det fint med. Og siden da, der er sten heller egentlig tykt det samme. Ja. For mig, der var det slet ikke min far mere. Altså, hvis den gik hen. Der har du også slukket et eller andet sted. Ikke? Der lukkede jeg og slukkede Du har jeg. ikke- Så, Du har ikke ansvaret for ham mere. nej, Nej. det har jeg ikke. Det har min mor og min mellemste bror. Ja. De gange, de kører på gravsteder. Men det er jo deres cirkus. Fuldstændigt. Og det ved jeg, det har jeg sagt for dage, da vi har haft utroligt vanvittigt mange dødsfald i familien. Ja. Jeg tror, jeg er oppe på tal 14. Men hver gang jeg har været med til en begravelse, så har jeg aldrig lagt super, jeg kommer der ikke mere. Nej. Jeg har ikke noget, min kirkegård kan ikke sige mig en skid. Jeg bliver faktisk sådan sur mut, når jeg kommer på en kirkegård. Jeg har sådan en fornemmelse af, at jeg måske kan godt mærke, at der er en masse under. Under der faktisk er vrede. Ja. Jeg bryder mig ikke om, jeg vil ikke være derinde. Og det sagde jeg til min mor, så må du bare være klar over en ting. Når vi snakker med hvor og hvordan, så mener jeg, det er ukendt, og så på en græsplæne. Så sagde jeg, det er jeres valg. Jeg bliver nummer 1, men jeg kommer der ikke. Og jeg vil ikke noget med det pisser godt. Jeg kan simpelthen ikke stå foran en sten, og det har jeg haft alle dage. Ja. Jeg sagde, ved du, det var aldrig super nej, så det har jeg har det stadigvæk. Ja. Og der har jeg så ofte den der, altså. Så kan de stå deroppe og tage billeder af når de sætter dem deroppe, og jeg tænker, hold kæft, man bare gør. Ja. Men jeg er død, men jeg har aldrig været et godt menneske, jeg var splittet af for vejen. Så den her cirkus, den her forestilling, de holder fast i. Ja. Ja, jeg fatter det ikke, det spiller tid, men Ja. dem om det. Ja. Om det er deres måde at skal bekræfte hinandens
Så du er simpelthen trådt ud af cirkusmanesien? Ja. Ja, fedt. Kom jeg aldrig ind. Så nu er du ligesom kommet til, at nu skal der ryddes op i din egen manege også, og Ja. få alle de der programmeringer kastet Ja. af helvede til. Ja. Er der mere, du tænker, du har brug for at kaste helvede til lige nu? Men ikke helt på den front, det tror jeg ikke. Ja. Nej, ikke at kaste væk. Jeg vil ønske, at min måned i dag kunne være positiv. Ja. Og jeg ved det. Så det påvirker dig stadigvæk, når hun laver det der negative? Nej, faktisk ikke siden jeg var her sidst. Ikke nær det samme, kunne jeg mærke sidst, jeg snakkede med hende. Det havde jeg sådan ligesom, jeg kunne lave sådan en... Ja. Jeg kan høre dig snakke, men... Det er ikke noget, der bider ret meget på. Nej. Fordi man tænkte, det var hende, der råder rundt i det der liv, hun har. Og det Ja. skal jeg ikke blande mig i, altså. Jeg kan gøre noget godt for dig ved at køre dig op til Gimlemund. Og så kan han arbejde med dig. Ja. Og det har du brug for. I en Ja. tredje person. Ja. Det kan jeg ikke give dig, det kan min brødre ikke give dig. Og om du kan høre det eller ej, det er jeg ikke sikker på. Mm-hmm. Men pyt med det. Ja. Så kan hun få en masse olie og sådan noget, han er vanvittigt dygtig. Ja. Det er slet ikke det. Og så betaler jeg min hjælp, og jeg har gjort mit. Og så behøver jeg ikke at skal ringe, og jeg behøver ikke at skal besøge hende mere. Jeg behøver ikke at ligesom parkere hende i Esbjerg og sige, Yes. bliv dernede. Ja. Skal du væk? Ja. Fedt. Altså, Carsten han har altid grinet, det er godt, du kun skal have en 2 dage, var. Ja. Ja. Så, men vi har jo faktisk nogle gange, har vi jo haft, Carsten jeg har haft mine forældre med på hotelophold, i stedet for julegaver og Ja. alle de der gaver, så er vi taget afsted. Og der er han også altid med på efter et stykke tid, så sådan lige så bliver jeg sådan en eller anden omrendende, jeg har lyst til at stå nogen i det. Men hvor han er grinet af det, og sådan noget. Men og så har han kunne være lynafleder og sådan noget, så har jeg nogle gange kunne blive meget træt, eller få lidt hovedpine, så skulle jeg lige gå ind for mig selv. Ja. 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 Men det har været hyggeligt, og fordi det har I faktisk ikke prøvet med hverken. Jo, Larsen har faktisk haft med at rejse sydpå 2 gange eller 3 gange, hvad ved jeg. Men det er sådan nogle af ting, at det egentlig altid har kunne få. Det er sådan lidt tålt ophold. Så nej, det har det et eller andet sted, sådan jeg. Men måske ikke mere kigge på min mad. Hun skal ikke bestemme min mad. Hun skal ikke... den kan jeg godt mærke, den har jeg ved lukket helt. Hvad nu, når hun kommer der og begynder at kommentere på noget som helst? Det gør hun ikke i mit hjem. Der har jeg sådan... Vi har altid grinet af min far, at vi sikkert var lige i linje med sigøjnerne. Mm-hmm. Han kunne læse fremtiden, når han fik de der sigøjnerkrøllerne op lidt for langt og sådan noget. Og de øjne, de får jeg. Jeg kan lige få mærke det hele, og jeg kan også mærke, at min mor hun sådan krymper sig lidt. Ja. Hvis hun skal begynde lidt, så bliver jeg sådan, nå. Ja. Eller jeg siger ingenting, men så bakker hun, fordi jeg tror simpelthen, at det emmer af vrede. Ja. Så ikke mit hjem. Nej. Overhovedet. Der er simpelthen en grænse. Jeg kan måske ikke inficere mit hjem med badness. Så du er egentlig godt, du er faktisk rigtig godt kørende med det her med at sætte nogle grænser. Begynder jeg her? Ja, det har jeg ikke haft. Det begynder jeg. Fedt. Det er så dejligt. Også det her med, ikke også, altså, fordi energimæssigt, så kræver det jo en hel masse at ligge derude hele tiden. Og det er energi, du bruger på andre, og ikke på dig selv. Ja. Så når du egentlig stopper med at skal ligge derude, når man kommer dertil, når man ved, at jeg har jo mine grænser, så behøver man ikke ligge derude med. Nej. Så finder man mere ro. Ja. Eller
Så hvad skal der til, for at du sådan egentlig slipper den her i og skal være gal kat? At du egentlig tillader dig selv at vide, hvem du kan jo godt, så jeg behøver egentlig bruge så meget energi på det. Jeg har jo sådan et eller andet sted en følelse af, at når jeg går herfra i dag, altså, så får jeg ligesom den der med at få lavet en slutning, en lukket dør, låst dør et eller andet sted til, at der kommer du ikke ind mere. Kære mor, du fødte mig, men så god mor har du aldrig været. Nej. Eller forældre i den sags skyld. Nej. Så bliv væk. På den konto. Ja. Du må godt gå hen og blive den der gamle kronmus, som sidder alene. Som har lidt brug for lidt hjælp med at, selvom du er 83, har du måske lidt brug for at snakke med en tredje person. Det vil jeg godt hjælpe dig med. Men du skal ikke have lov at jord og træde på noget mere. Slet ikke. Den har sådan... Det er ikke sikkert, du må få lov med. Får hun lov, eller får hun ikke lov? Jeg tror ikke, hun får sgu ikke lov. Og jeg mærker den. Jeg mærker den, du sidder med dig lige. Jeg får helt ondt i min mave. Og jeg mærker den nede i maven. Ja. Er det en vrede, der sidder dernede? Ja. Nej, det er det lille barn, Ja. som faktisk skal fortælle sin mor, du er ikke en god mor, gå din vej. Hvordan kan du få det i maven over det? Fordi jeg nok aldrig nogensinde sat ord på det før. Ja. Og jeg har haft den, jeg skulle nok i 60 år nede i maven. Ja. Angsten for mine forældre. Ja. Prøv lige at kigge på den der angst på dine forældre. Prøv lige at mærke den. Den store, sorte tung. Den store, sorte tung. Jeg er frygtelig indbydende et eller andet sted. Den er frygtelig indbydende. Ja. Okay. Prøv lige at forestille dig, når du sådan lige ser den her store, sort, tung følelse. Prøv lige at se den for dig. Prøv lige at kigge på den. Mærk den. Er den tæt på, eller er den langt på? Nej, jeg sidder helt hernede. Den sidder lige dernede. Jeg kan bare så hurtigt komme op. Ja. Ja. Hvad er der sket for en anden farve? Der er det noget helt andet. Ja. Så farver, det er jo... Så hvad skal der til, for at du forandrer den her farve på den her store, sorte, tunge følelse? Den store tunge følelse er ikke nær så bestandt, som den har været efter de her gange, hvor jeg snakker med dig om det. Hvor man kan godt mærke, at når jeg ligesom kigger ind i mand eller dig? på den, jeg, Ja. når jeg kigger på den, så er den ikke sådan ligesom om, at den bliver blødere. Ja. Og hvor jeg har sådan lidt, og om kort tid, så vil det nok også ligesom blive til mørk vand, sus op, som en grå himmel er derude nu. Ja. Og så var det ligesom, men det er den der med, at jeg skal have trykket lige i at vide, at de ikke kan komme der mere, mine forældre, og gøre det der. Ja. Og det tror jeg måske, jeg har sådan lidt en fornemmelse af næste gang, jeg henter min mor. Det bliver på et grundlag, hun ikke er klar over, men er helt anderledes end sidste gang. Og sidste gang, der var jeg please af min mor, fordi det følte jeg skal for min mor, og jeg skylder hende, og alt det her, men det gør jeg ikke, fordi hun har ødelagt så meget. Prøv lige at mærke ned den der nede i maven. Den er ikke tung længere. Men prøv lige at mærke, er der reelt en gæld, eller er det noget, du bilder dig selv ind? Men der er en gæld, fordi jeg faktisk nogle gange har fået det at vide. Ikke ordet gæld, men dengang også, hvor du var syg, hvor vi var på sygehuset i Aalborg. Men hvem er det, der har bestemt den gæld? Det er i hvert fald ikke mig, for det var ikke med vilje. Nej. Så er det din skyld, for
For så er vi ude og snakke skyld i stedet for. Ja. Er det en skyld, vi snakker om? Det kan godt være, at jeg skylder dem noget. Ja, hvad prøver at mærke efter? Det føles som gæld. Men den her gæld, er det en, der kommer udefra, eller kommer den indefra? Den kom som lyn fra en klar himmel. Nogle år efter jeg var kørt galt i bilen. I forbindelse med hvad? Så var jeg siddet og spiser. Ja. Og det var absolut heller ikke billigt, da jeg blev galt i bilen, som jeg lige skulle. Ja. Jeg fri for arbejde hele tiden og bruge så mange penge i benzin og sådan noget. Så den der skyld, de hældte ned i sådan. halsen. Ja. Så den der skyld, de hældte ned i halsen på dig. Ja. Skyld og skam. Ja. Er det din? Det burde det kan være. Vil det være normalt, at forældre de smider alt, hvad de har i hænderne og er der for deres børn, uanset hvor gamle de er? I min verden, ja. Tænker du, hvem sin verden er det, du tænker, der er en lille smule forskruet her? Det er deres. Det er deres. Er det så en gæld, du har? Nej, men de pådrog mig en gæld. Jeg siger meget bevidst gæld, det er fordi, de har altid været ufatteligt pengebevidste. Og derfor så blev det en gæld, fordi skyld, der var ikke noget skyld, men gæld. Men det er jo også en pæn Det er måde det. at smide den over, og slet ikke gøre den til deres ansvar. Ja, ja. Ja, ja. Så Det kan igen, jeg se i dag, men dengang knuste det mig. men prøv lige igen at mærke efter. Den her skyld, du skylder os. Ja. Den transformation til, det er min gæld. Hvordan filen hænger den sammen? Det var egentlig, jeg blev besluttet. Det er ikke noget, jeg selv har besluttet sammen. Og det, der skete dengang, var jo ikke noget sådan, så du havde været ude og springe elastik, og så du havde selv opsøgt tingene. Så hvordan kan det være dit ansvar? Det kan det ikke. Så er det din skyld. Altså, jeg blev galt i bil, og det var fordi, jeg blev syg med, og min far var inde på sygehuset og sagde, det må du ikke sige. Du ved ikke, hvad der er sket. Og efter et stykke tid, så siger min mor til mig, ja, men jeg burde måske også, men ved hvad, vi kan ikke holde vores blodprocent op. Så hver gang du er bloddonen, så tænker jeg, skal jeg vide, om du så også, men det tænkte jeg ikke lige længere over. Hun vidste godt, at når vi og en af hendes moster skulle spise jernpiller hele livet. Men det fortæller man ikke mig. Hvorfor skulle man det? Så igen, hvor er dit ansvar henne i alt det her? Ingen steder. Så hvordan egentlig helvede kommer der en fremmed mand ned på gaden og prikker dig på skulderen og siger, du skylder mig, fordi... Ja, men det var det, de gjorde. Så igen, hvordan er det så lige, det bliver din skyld? Jamen, det gør det fordi, at jeg er sårbar. Hvordan bliver det din gæld? Fordi at de sådan nok et eller andet sted stadigvæk har sådan en underbevidsthed. Nu har jeg ligesom sådan nævnt det med få ting. De har stadigvæk sørget for at Ja. aktivere den her krog. Ja. Men den her krog, der er inde i maven på dig lige nu. Hvad kunne du tænke dig at gøre med den? Mange skatten er. Ja. Fordi det er ikke fair. Nej. Så det er jo egentlig ikke din, og det er ikke fair. Nej. Hvad sker der med dig, når vi snakker om det? Det er ikke din, og det er ikke fair. Jeg vil faktisk fred. Så du bliver fra. Ja. Fordi jeg har sådan lidt... Jeg har været ganske uforskyldt. Jeg har været en eller anden boksbold for dem. Ja. Altså sådan en... Voodoo-dukke. Rigtig måde. Ja. Hun tænkte, hvad fanden i helvede? Altså, efter jeg var her sidst, jeg snakkede med, så gik jeg sådan og tænkte en dag, så tænkte jeg sådan, kan jeg vide, om jeg var et uheld? Ja. Fordi min mor sagde til mig for ikke super lang tid siden, det ved jeg ikke, hvad forbindelse. Ja, altså det der med den store kærlighed, det er noget obskurt pis. Det havde hun sgu da aldrig oplevet. Det er sgu da gik da fint alligevel. Ja, det er som man kigger på det. Ja. Men jeg tror faktisk ikke, at de har, hvad min mor og far har haft, kontakt med deres følelser. Ikke et uha.
det var rigtig meget hinanden kysset hele tiden og holdt i hånd og sådan noget, men om det var en bekræftelse på, at vi har hinanden, eller what, det ved jeg ikke. Men om sådan har, men det gjorde, det var i hvert fald ikke godt nok. Ja. Overhovedet. Og det kan godt være, at de har deres forhistorie. Ja. Og de har gjort, hvad de har kunnet. Men derfor er det ikke nødvendigvis, så er det godt nok. Nej. De har heller aldrig sagt undskyld. Nej. Så alle har været ude af deres mund, de to. Nej. Så den her skyld, der egentlig sidder med som vrede nu. Prøv lige at hive den der vrede op. Prøv lige mærke det. Den er faktisk ikke helt så slem. Nej. Den er sådan lidt mere. Nu tager hun sådan en. Nu er sådan lige lidt blød en, eller hvad? Ja. Sådan en. Prøv lige at hive den op ud foran dig. Ja, og se den for dig. Den er faktisk rigtig dampet på mig. Den. Hvad farve har den nu? Mørkere end himlen. Men ikke skulle på mig. Hvor overflade har den for nu? Hvad er det? Den er vandagtig. Ja. Så den bliver diffus. Ja. Hvad skal der til for den her lidt grå, vandagtige ting, den du fordamper helt? Det er den jo på vej til. Er det noget blæst, eller noget sol, eller hvad er det, der skal til? Jeg tror, det er et landanfald. Det er det er solen, der kigger frem. Det er, jeg starter bilen og tænker, yes, I kan pakke sammen efter den dernede. I kan ikke ramme noget mere. Den her frihed, jeg tænker, du sidder og føler. Er det rigtigt, det er frihed, du sidder og føler? Ja, sådan ligesom. Ja. Så jeg bliver nok indlagt om lidt, når jeg kommer ned. Prøv lige at lade den her følelse af frihed. Det er skønt. Prøv lige at lade den boble op. Mine skuldre, de faldt ned, kunne jeg mærke på et tidspunkt. Og det er godt op. Prøv lige at lade den der frihed, prøv lige at mærke den. Men sådan rigtig. Prøv lige at lade den boble. Prøv lige at lade den boble bare ind i mig. Prøv lige at mærke alle de der skyer, som den egentlig skubber væk. Den bare bobler. Den her gyldne lys af solskin og varme. Prøv lige at mærke, hvordan den fylder din krop. Så det bliver varmt. Det bliver varmt. Fyldt med bobler. Det duft solskin. Rigtig mærke, hvordan den er. Den her følelse af frihed og varme og gylden lys. Duften af solskin og blå himmel. Lige lad den fylde hele din krop. Sådan fra kroppen af toppen af dit hoved helt ned til bunden af dine fødder. Bare lige at lade den her. Få det hele til at få damp. Den tager ikke kun lige den her ene følelse, den tager simpelthen alle rester af de der følelser, du har haft i forhold til dine forældre. Alle de der sorte skygger, og det støv og skidt og møg, der ellers ligger rundt omkring krogen. Det forløser den her med sin lys og sin varme, sin lethed. Bare lige lad den fylde. Den her tanke om skyld og ansvar og gæld, det bliver bare stille og roligt blødt op, helt væk. Alt støv, alle rester. Det var det sidste. Den kommer lige det sidste. Alt støv. Ja. Du bliver sådan helt tør i halsen, når du får... Ja. Prøv lige at lade den her følelse at vide, at hver gang du trækker vejret ind, så trækker du solskinnet ind. Det bliver bare, hver gang du trækker den ind, så er det solskin og letheden og den blå himmel. Og hver gang du puster ud, så kommer skidtet og møget fra alle de rester og støv, der ligger rundt omkring. Alle deres meninger og synsninger og handlinger, som de er sat på for at begrænse dig. For at skulle styre dig og kontrollere dig. Og lige bare lade den fylde. Bare vide, at fra nu af, så vil det være sådan, at resten af din tid, at når du trækker vejret ind, så og puster den ud, så vil du puste alt, hvad der er gammel, skidt og støv ud.
Så den her følelse, du har nu i din krop, den vil forplante sig. Forplante sig ud i alle dine celler, alle dine muskler, dine sener, dine blod og helt ned på DNA-plan vil den her udskiftning ske. Og den er startet, og du er så fint startet på den her udskiftning. Så det ikke længere er deres værdisystemer, du kører efter, men det er helt 100% dine egne værdier og normer, du kører efter. Prøv bare lige at lade den fylde op. Lad Helle fylde Helle fuldstændig op og mærk, hvor fyldt du er. Med din egen kraft og din egen power. Med al din umiddelbarhed, al din kærlighed, som der er masser af i dig. Så det her med at kæmpe for grænser og alle de her ting, de er ikke længere nødvendige. For du står stærkt midt i dig selv. Jeg bestemmer nu. Du bestemmer nu. Det er godt. Så den her angst for at gå imod, og den er væk. Jeg er fløjtende fucking ligeglad. Det er jeg lige under alt for længe. Pissefedt. Det kan jeg godt sådan føle sådan. Stop. Ja. Stop. Slut. Nej, jeg gider fandme ikke mere. Ja. Ja. Ja, det er så rigtigt. Jeg fik slummen det. Gå nu væk, fordi jeg har ingen gæld. Jeg skylder jer ikke noget. Og jeg er som jeg er. Ja, det er nok det. Take it or leave it. Ja. Det er det godt, mand. Det er det skide godt med, faktisk. Fedt. Ja, det er mig, der siger det. Fedest. Men chokerende, at jeg har levet med det i så mange år. Uden at kunne pille af. Måske har jeg haft sat lidt ord på det, men ikke mere end når der var det sådan. Jeg har lidt en anden følelse på min hud. Ja. Den er sensitiv lidt på en anden måde nu. Nu kan du mærke det selv, ja. Ja. På en anden måde. Ja. Det er rart. Det er dejligt. Nu skal du simpelthen hjem og mærkes. Ja, det kan jeg nemt. Ja. Jeg er inde på kosmetologskolen, jeg skal vokses. Så, hej. Er det skønt? Det bliver dejligt. Det er ligesom om man får det puderne og kraft ladet op på en helt anden måde. Der er heller ingen tvivl om, at dine forældre, som jeg ser dem, har været sådan nogle, der har haft hugtænderne og godt boret ned i dine energidepoter. Ja. Så det har taget. Jeg synes, du vanvittigt meget. Så nu har du hugget tænderne ud af kæften på dem, og så... Ja. Flyt de tænder væk fra mig. Jeg er ikke mere til fri afbrydelser. Altså, ja. Så det bliver som jeg er efter nu, hvor det bliver, når det passer mig. Ja. Jeg tror faktisk, hun har luret, eller fornemmet det, fordi da jeg sådan sidst ringede, så, jamen hvis det passer dig, så har jeg tænkt, hold op. Jamen, det kigger jeg lidt på. Du skulle bare vide, hvad der foregår inde bag mit hoved, ikke? Jo, men det der med, at jeg ved, hun ikke fornemmer det, ligesom at jeg rykker faktisk nu. Ja. Og take it or leave it, for ellers efterlivet er der. Ja. Og det kan jeg faktisk gøre uden at blinde, Ja. tror jeg. Ja. Fordi det er ikke slut. Ja. Og det er jo det. Altså nu har du fået knækket den her. Ja. Ja. Jeg har nu fået knækket den onde cirkel, jeg bliver ved med at lægge og køre. Ja, det slår mig lige, at hun ringer en gang med mig, det er så fint, hun er begyndt på det også, men hvor hun sådan,
vi er lige ved ud af handle ind. Om det var godt. Og så sagde jeg ikke mere, fordi at det er faktisk, hun blev rigtig, rigtig tynd på et tidspunkt. Så var jeg sådan, så jeg ikke noget at spise. Og så fandt jeg ud af, at hvis jeg holdt kæft, så måtte hun, altså hun ville sulte sig selv ihjel, det gør ikke noget ved. Nej. Men så kom det, når hun også lige lavede det og det, og så var hun også, nej, det var da fint. Men der er jo mange måder at læse de der ind, ikke? Fordi hvis jeg nu kan få dig til at blive lidt bekymret, så har jeg dig. Ja, men ikke mere. Spis eller lad væk, du skulle sætte dig. Det råder du selv lidt. Fuldstændig, så der, det er det fint med, og jeg kan godt mærke, i dag kan jeg godt, i dag kan jeg klappe mig selv på skuldrene og så sige, at jeg er jo så meget ikke. Det er jeg og stop. Ja, det er du. Og jeg har så godt med det. Ja. Ja. Jeg kan også mærke, at jeg glæder mere med ned i stolen. Ja, du bliver mere. Ja. Men det var bare så. Ja, det er sgu så. Så jo, sådan er det jo. Ja. Dejligt. Det er så godt. Det bliver lidt spændende næste gang. Ja, det gør det. Fordi der kommer... Jeg ved godt, nu går jeg hjem, og så i løbet af en uge, og der får jeg nogle reaktioner, jeg vil kunne føle noget andet, og noget, det er jeg helt sikker på. At jeg skal lige have alt det her sådan... Skal røre ved det, jeg skal tænke over det, jeg skal have... Ja. Jeg har faktisk fundet min englekort frem, det har jeg ikke haft i mange år. Dejligt. Ja. Ja. Så de giver også en varme. Det har de ikke gjort i mange år, det var sådan ligesom... Jeg var skide bange for dem, fordi jeg ikke kunne sætte ord på noget. Jeg vidste, at jeg skulle sætte ord på noget, men jeg kunne ikke finde dem. Ja. Så nu ligger de på mit natbord igen. Fedt. Det er dejligt sådan noget. Så jo. Skønt. Det er også det her, med det kan jeg høre, det her med energiarbejde. Ikke? Når du ændrer din energi, og du har jo en energiforbindelse til ens forældre. Ja. Og den kan hun jo mærke, den forandrer sig nu, og du lukker ned for energien. Ja. Ja. Så hun bliver mere sulten, så det vil blive hende, der... Ja, men Ja. det får man lov til i det omfang, jeg giver lov til. Ja, lige nok det. Ja. For så må hun også finde på igen og prøve at se, om hun har sluttet. Eller, ja. Og det skal hun ikke. Så du vil godt kunne få nogle reaktioner herover også, sådan som hvor du tænker, hold da nu op. Nu leger jeg mode, ikke? Og går i besvimelsesmode, eller hvad jeg nu kan finde på at stable på benene af sjove cirkus-ting. Ja. Men det vil du nok kunne forvente. Ja. Ja, det kan jeg ikke. Nej. Det er et problem. Ja. Fedt. Ja. Det er hun ikke værdig til. Jeg har så mange andre steder, jeg kan bruge min energi, og jeg har brug for min energi. Ja. Og måske ikke sluge min positivitet. Den har jeg brugt så mange år på at holde fast på. Ja. Prøv at tænke på den energi, der bliver sluppet fri nu. Stakkels familie. Du bliver som tigerdyr, der hopper rundt. Ja, det gør og det her. Jeg har været sådan i mange år for positiv energi, afholder positiv energi. Ja. Men nogle gange så bliver man også træt, at du ikke kan finde en gnist for at få mere. Men det er jo klart, hvis du skal rende og bære på... Og selvom far han ikke er her mere, så har han jo stadigvæk haft sin sugerør i dig. Ja. Ja. Så nu kan jeg så ligesom tænke, jeg har ikke de kroge i nakken mere. Jeg har ikke dem, der kigger på mig, over skuldrene og skuffer over mig. Bad lov for jer. Ja. Så er sådan lige... Det er ikke... Man skal også vente til sig selv lige nu, fordi jeg er jo helt lidt inde i. Jeg har nogle tunge sten, jeg skal slå på. Det er jo så kun noget godt. Jeg skal også have fundet mit sted at være, min måde at være, men jeg skal have fundet Helle uden vægt. Og ingen skal lige sagt på det, kan jeg godt mærke.
Fordi det er meget tæt på 2 forskellige mennesker. Eller det er det jo ikke, men ageren i mange situationer nu vil blive lidt anderledes, end den har været førhen. Fordi jeg ikke behøver tage hensyn til. Det kan jeg jo godt glæde mig til. Ja. Nej, faktisk. Altså, jeg tænker, at du får en masse energi til at være dig selv. Jeg tænker jo egentlig også, at det her med, at man siger, at vi skal gå ud og finde os, eller jeg skal lige finde ud af, nej, for du har været der hele tiden, du har bare været dækket til. Ja. Ikke? Så det her med, at jeg skal ud, og så skal jeg ud og realisere mig selv, nej, for du er der jo. Ja. Det er bare et spørgsmål om, at du har været tynget ned med alt det andet lort. Og man skulle egentlig altid skulle have haft dobbelt så mange kræfter som så mange andre for at kunne bibeholde at være lidt sig selv. Ja. Så du har skulle kæmpe for dig selv nu. Den kamp, den kan du lægge. For du er dig selv. Være naturlig nu. Ja. Nu er der bare mig. Ja. Men blå mad. Ja. Men det er jo også sådan nogle ting, der, når man går i den her kampposition hele tiden, så er sådan noget som blå mærker, man tenderer til. Nej, det er jo fordi, vi fjerner overknuder. Nå ja, det har jeg. Nå, ja, Så du blå mærker for helvede. Nej, men det er sådan, at det er fysisk, så går det jo ud over en. Træt. Ja. Det Og senfølger af alle sådan nogle ting her. Jeg har en masse af fysisk udtryk. Absolut. Ikke også? Jeg giver dig så meget ret. Det er også derfor, tror jeg, at jeg i mange år har bøvlet med astma. Men jeg har været hele plænen igennem, og jeg har ikke astma. Men hvis jeg nu siger til dig, at man bliver... Jeg har jo nok lige ved. Nej. Når man går i kampberedskab, så er det om at gøre sit bryst så lille som muligt. Man trækker skuldrene frem, man får din nakken og skuldrene, fordi du skal passe på dit hjerte. Tit sover man jo også sådan her. Man krøller lidt sammen, fordi det er om, når vi er helt nede på hvad siger, lavbasis, eller helt tilbage i udviklingen, så skal vi passe på vores indre organer. Ja. Så derfor får vi ondt i nakke og skuldre, vi bærer det hele, vi skal gøre små. Når vi skal gøre små, skal vi heller ikke trække vejret ordentligt. Så det der sker nu, det er den her. Ja, nu kan jeg faktisk begynde at trække vejret. Jeg kan snakke, jeg har ikke helt så ondt med, som jeg har haft her. Så den øvelse egentlig om lægge sig pladask hjemme i sengen, midt i det hele. Arm og ben ud til hver side. Ja. Træk vejret højt. Det bliver godt. Og så finde roen i egentlig at blive liggende sådan. Ja, og fylde. Og fylde. Ja. Jeg må fucking godt Jeg må godt fylde. Ja, fordi det tror jeg faktisk også altid om natten, der er altid lavet den der. Det er sådan, at din krop er i en lidt stresstilstand, så laver vi sådan, for når vi sover om natten, så er vi sårbare. Så vi laver den der, ikke? Ja. Så du kan også glæde dig til, at du kommer til at fylde noget mere i din seng. Så får vi sgu da krise lidt, fordi han laver den der. Så er I to, der laver søstjernen, ikke? Ja. Så hvad det er. Men det bliver så godt, det kan jeg virkelig glæde mig til. Ja. Virkelig. Fordi jeg tror faktisk også, det passer med den der med det derfor, at den vejrtrækning, den har været, det har kæmpet. Jeg har vrælet nogle gange, fordi jeg har sagt, at jeg har ikke flere kraft, fordi jeg kæmper for at få vejret. Ja. Og det har været derfor. Selvfølgelig har det været derfor. Har du sådan en stor gymnastikbold? Nope. No. Men jeg kan jo ikke få fat på. Så en stor bold. Så kører du ud, og så lægger du med den her under. Og så laver du den her. Okay. Der tvinger du jo også, fordi musklerne herinde, de bliver også kortere, når du bare lang tid er gået sådan her. Så der tvinger du virkelig. Ja. Bryste frem. Jeg var jo den hund, der fløjs, når vi var gamle var. Jeg fik jo store bryster, da jeg var 12 eller 14. Ja. Og der gik jeg jo den der. Yes. Jeg tror, jeg var 20, inden jeg turde rejse mig op. Og så siger jeg, hvis jeg bliver ved med at gå sådan der, så bliver jeg handicappet. Men det er jo den her modvirkning, du skal have nu. Ja. Nu skal du ud og fandme ordentligt push-upper og så.
Ej, jeg vil ønske, at der var læger, der ville korte dem. Ja. De kunne selv prøve at slæve på 25 kilo foran. Og de skål, det der kan sidde af sig selv. Så tror jeg bliver lesbisk, når jeg kan røve på den. Jeg ønsker det så meget, at jeg bruger en skål. I og J, det var helt vanvittigt tungt at slæve på. Ja. Men det er jo også noget, der vil falde mere til ro i forhold til, når vægten er, når vi begynder at rykke. Ja. Så burde de også tabe jer. Ja. Og dog vil jeg ikke. Og ikke så, det kan være, at de bliver så flade, at man kan binde den i nakken. Ikke? Altså. Men de er lange nok i forvejen. Så hvis jeg skal være, ikke bare... Ligesom alt det andet, den vil bare varme, ikke? Nakken, hægter derovre. Så... Ej, det er der et, der står jeg en dag, jeg har pænt væk, så går jeg til en til sol, jeg kan have dem. Ja. Eller end i går i dag. Ja. Så, men det er en positiv udløber, jeg kan håbe på en dag, jeg går hen og tager i hånden og siger, yeah. Og hvis det ikke bliver sådan noget, så har den gamle noget at give. Ja. Så er du altid kasten over til ham, når du ikke selv gider. De første mange år, der lå han altid mand med hånden. Men så nu så glemte han, så begyndte han at vende sig rundt. Så blev han så råbe over. Hallo, slip! Det går fuck rundt. Nu har vi tit grinet det der. Ja, og så jamen, han er brystbarn, så det kan ja. Så det bliver sådan, at han kan bare få den over nakken. Ja, så du går bagved over. Du går bagved. Når det bliver rigtig godt, så kan han sådan med ud af værkstedet, ikke? Jo, lige lad være med at lukke døren. Ja, det kan jeg godt lige se. Nej, ja. Det var guld. Så, Ja, altså, hvis du så min mor, så ville du ikke tro, at vi var familie. Hun går mig hertil. Hun har blå øjne. Altid kold. Hvid i huden. Og kan ikke fylde en skål af. Hun bruger selv 16 år bukser. Så var der i shit. Kan jeg komme ud af hende og blive sådan her? Det tager hun tit over til. Så er det overhovedet på gangen. Jeg tror dernede i gården, vi får, at der sker et eller andet med lyden, når den kommer op af. Vi får har fornøjelse af børn hele sommeren, varmt udenfor. Vi holder børn. Nogle gange mere end andre gange. Ja. Vi tog i Tæm svømmehal for i søndags noget. Så konstaterede vi en gang til, det gør vi aldrig med jer. Vi tager det tirsdag og torsdag, hvis vi skulle svømme. Vi gør det ikke lørdag. Så. Børn søde. I små doser. Ej, men altid nu også til at holde op i gården. Ja, det har man været vant til, det der. Ja, da de selv var små. Ej, jeg var også altid med det. Jeg var så heldig, at jeg tog bare min på stranden, så vi har aldrig rendt så meget i klorvand. Jeg er egentlig ikke super vild med klorvand. Men der var så langt til Vesterhav derfra. Ja. Men det skal jeg godt lide at svømme. Og det var fri. Og let. Så det nyder jeg faktisk. Den har altid været altid vandvand. Ja. Og sådan er det jo. Vi har jo alle sammen vores fristeder, tror jeg. Det har. Ja. Og heldigvis for det der. Ja da. Sådan er det jo. Nej. Ja. Tak. Velkommen. Tak. Jeg har det så godt. Det er godt. Ja. Jeg er glad for det. Nu kan jeg gå hjem og kysse katten og klappe den gamle en. Ja. Sådan skal det være. Ja, ikke omvendt. Klap katten og kysse den gamle. Måske i morgen. Måske. Nej. Tak. Jeg har fandme godt. Ja. Så kan vi godt gå stå. Så er du også med Margrethe som 10 år? Ja. Jeg har også lige, jeg kan ikke lide